Kongens Sengehave har altid været hjemsted for fattige, hjemløse, de udstødte af samfundet. Det første, vi hører om de fattige i Kongens Sengehaves historie, er, da møllen på Stubmøllevej gik op i flammer. Sankt Hans aften 1914 nedbrændte den, og i avisen kunne man bagefter læse, at det var på grund af nogle vagabunders uforsigtige omgang med ild. Storm P.'s glade vagabunder kender vi alle, men vi tænker måske ikke på, at der lå barske realiteter bag hans komiske figurer. De holdt oftest til i udkanten af byerne, som Storm P. også viser, og deres pjalters elendighed var ikke meget overdrevet. Sydhavnen var netop sådan et udkantsområde i begyndelsen af 1900-tallet, og der var flere grunde til, at netop dette område tiltrak mange fattige. To af dem var lossepladsen og de mange havekolonier. I 1913 blev lossepladsen oprettet, hvor Valbyparken ligger i dag. Her ses lossepladsen i 1932 med Valbys fabrikker og skorstene i baggrunden. Skraldemændene læser af ved håndkraft. To betjente ser til i baggrunden. Her er to skraldemænd, der læser af. I forgrunden kan vi se to klunsere, der indsamler klude, glas, metal og andet, der kan sælges til en produkthandler og genbruges. Klunserne kan kendes på det syvtal, som hver af dem har i højre hånd. I 1920'erne og 30'erne var arbejdsløsheden meget høj, og understøttelsen var meget ringe, selv for dem, der stod i en A-kasse. For dem, der ikke var forsikrede, var fattighjælp en ussel og ydmygende afgrund. Man mistede for eksempel valgret og valgbarhed. Klunseri var en af mulighederne for at undgå sult og ydmygelse.